fucking key right now. So how are we kicking? Ja, så er han i dag. Den medalje, han er. Så. Yes. Power, no. Power. Was it never? Lima. Så ja, som du hopper ud. Her, tror jeg. Jeg skal lige hurtigt til at fange den igen. Kom, gækket. Ja. Så han lige sætter rullet uden os. Ikke ind. Rulling. Lige her. Så hvordan vi lander ind? I got eyes in a weapons case. Please. F. G. Nice. I might use this rifle I found. Det er chopped. Jeg har ikke tænkt mig det her, jeg tænkte mig. Jeg hopper ud på stedet her.
kommer lige udenfor. Check it out, weapons case. This'll go nice with my boots. Que man